Weil du Boden so. Ja. Hat. Lieben suppressed. Ja. Yeah. Der Hell ist es in Fortnite. Da schießt man in der Klinge, da schießt man. Nein, schwierig. Ich hab nie gönnen mehr. Ja, sorry, ich hab ein Kick von dir. Na, wem darfst du? No. Nein, ich will gar nicht da haben zu Bordel oder nur. Okay, schmeiß die vorne. Ja, sorry, wenn du kriegst das hier. Ja, ja, Helle wirklich das hier. Tja, 100. Men jeg vil godt i 1000. Det er fedt en Ice King. To er svært til dig. Jeg siger bare, der står altid, der er to eller tre, der spectator ind. Nej. Jo. Der er tre kills og to spectators. Tobias? Ja? Det er der nok, fordi der er en af dem, der er livet op. Ja, men så kan de andre også lide. Fordi det er suppress. Ja, 131. Hvor er det ramt nu? Og det er også, når vi sidder der helt stille med den her, så er der ikke noget... Hvis ikke den ikke ligesom... Skar. God one. Det sløb, det sløb! Jeg har egentlig mistet hovedet. Er det fordi, du spiller creative for meget? Ah!
2 mod de 4. Jo, fordi der lå en der, eller der er en dernede, som der er solo. Oh shit. Oh snap. Det var ikke så smart, det der. Jeg tog ikke noget skade. Det var med pip. Nej, det er mere push. Okay, det er 2 mod 2 mod 2. Ramte ham. Det var virkelig virkelig sæt på. Fuck it her. Ah, fuck! Sygt indpuls. Nu er to tilbage. Vi dræbte lige en kineser. Sådan! Bare hold den væk! Der er ikke noget stil. Kom så, vi kan godt vinde. Det er værd at blive sniped, det går. De er kommet ned. Ej, jeg lever der. Det kan være, de fighter. Altså, en mod en. Ja, så kom der igen. Ja, det gør jeg. Det har vi så liv. Hvor har bare mig, der står det rimelig meget stille, så de bare kan snipe dem. Den er vundet. Ja, han er low. Push ham, han er mega low. Han er mega low, hedder det. Han er ikke low. Han tager campfire, jeg vil gå. Trap kill, trap kill. Kom her. Nej, han er trap.
killet. Bare lige sørg for, at du lige om lidt får killet.